Sådan. Ja. Ja, der er noget rød. Så du skal tage hovedet helt over siden af mikrobølgeovnen. Men til det. Bum. Smider du telefonen? Ikke slut her, jo snart. Der er jo ikke noget med at Jeg tage greb ham, Christian. Så der er lige det. Ja, for Var det hårdkogt i forvejen? Det er hårdkogt. Ja, jeg har lige skønt mig at koge. Du skal bare vide, du finder. Ja. Selvfølgelig har jeg det. Man kan jo knæse skridtet. Det må man ikke. Nu må stoppe sig. Gør de det ikke lige ved Alabama hele tiden? Knæse skridtet. Kig på børn. Nå, nu er du så kommet med på videoen. Ja, nu er det fint. Så er jeg tv'et. Vi ser det på videoen, vel lige. Altså, jeg tror ikke, du skal sætte fingrene ind foran. Explode nu. Så er jeg gået over. Explode. Vi åbner. Explosion. Jeg tror, der er sprunget. Kom nu lidt fucking af. Der er ikke så meget havre i den. Ej, det burde der være. Er det sprunget? Det er sprunget. Nej, det er. Det er ved det. Det er Nej, røget. det er længe inden. Jamen, så gør det lige om lidt. Giv den nogle minutter. Vi kan altid klippe det fra på. Ja, det gør vi faktisk. Stinker. Er der nogen, der står?